Jeg er taget over til øen Massenø. Der ligger noget, der hedder Øens Dyr. Det er en slags zoologisk have, der har åben i weekenderne og drives af børn fra noget, der hedder Startskuddet. Jeg skal snakke med Jakob og høre, hvad han gemmer bag facaden. Jakob, Øens Dyr, hvad er det for et sted? Jamen, Øens Dyr blev jo grundlagt for 4 år siden, og det udsprang sig egentlig af, at på daværende tidspunkt, der arbejdede jeg på Startskuddet, og så synes vi skulle have nogle dyr til vores beboere. Og lynhurtigt, så nogle af de her dyr, vi fik handlet, det var nogle kænguruer og sådan lidt spændende, eksotiske dyr. Og det gjorde jo, at de lokale kom og smed deres cykler og skulle ind og klappe kænguruen og hilse på alpakaen. Og så blev vi faktisk rimelig hurtigt enige i, at det gav mening og åbne noget mere op for samfundet. Også fordi, at det kunne være rigtig svært at få vores borgere ude i samfundet, og så fandt vi faktisk, at det var en rigtig fin idé at få samfundet ind til vores borgere. Men i og med, at vi på Startskuddet på daværende tidspunkt ikke tænkte, om vi skal drive en dyrepark, så valgte vi at lave det som en selvstændig virksomhed, som en frivillig forening. Så derfor er foreningen Øens Dyr en selvstændig forening, som der har sit eget CVR-nummer og klarer sig selv i det daglige, kan man sige. Hvordan er samspillet så med Startskuddet i dag? Jamen, samspillet er det, at hvad kan man sige, vi er to forskellige virksomheder, men at Startskuddets elever benytter Øens Dyr som værksted igennem deres erhvervsskole i hverdagen hernede. Og det er jo nogen, der kan være i aktivitets- og samværstilbud, det er nogen, der kan være i beskyttet beskæftigelse og STU og sådan andre forskellige paragrafer. Ja, men i hverdagen, så kommer der jo også andre slags elever, altså skoleelever og sådan. Ja. Altså, vi åbner jo op i hverdagen for institutioner og sådan nogle ting. Og i dag har vi besøg af nogle 10. klasser, som der kommer hernede. Og det er jo også en spændende ting for vores elever. For ja. Det her med, at man måske ikke har føler, man rigtig har slået til eller haft en plads i livet, at man så kan komme herned i en STU eller lignende og være den, der formidler den store og farlige kvælerslange, hvor alle står og siger, hold op, hvor er det flot, du tør at stå med den, og kan fortælle, hvor den kommer fra, og hvad den får at spise og sådan noget. Så giver det lige pludselig noget værdi. Og det er faktisk noget af det, vi oplever, giver eleverne hernede rigtig meget. Mm. Ja. I har jo åbent for almindelig publikum i weekenderne, eller hvad? Ja. Som det ser ud lige nu, så har vi åbent i weekenderne, og så regner vi med, at til påske, at vi så åbner meget mere op derfra, kan man sige. Fordi så går vi ind i vores åbningssæson. Så vi regner med, som det ser ud lige nu, så bliver det tirsdag, onsdag, torsdag, lørdag, søndag, at vi kommer til at have åbent almindeligt. Ja. Ja. Hvad er åbningstiderne? De kommer til at hedde fra 9:30 til 4:30. Ja. Ja. Og hvad koster det at komme ind? Jamen, vi har desværre i år været nødt til at stige vores priser grundet corona og alle de her ting. Så nu hedder det sig, at en voksen koster 65 kroner, og barn koster 45. Mm. Hvor mange forskellige dyr har I? Jeg får tit det spørgsmål. Jeg tænker, at vi ligger lige omkring 80. Og det er jo fordelt både på vores pattedyr, vi har udenfor, høns og nanduer, og så har vi jo en masse reptiler inden for os. Udover det, så har vi faktisk en del arter også, som vi bruger til foderdyr. Vi avler vores egne rotter og mus, vi avler vores egne kakalakker og melorme og fårekyllinger og alt sådan nogle ting, fordi vi bruger jo rigtig meget foder hver dag, dels til vores rovdyr, men også til vores reptiler. Ja. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Selvfølgelig.
We'll be right back.